Nå venner, det er længe siden, at vi har lavet en rate af jeres holdvideo, så det skal vi selvfølgelig gøre i dag. Men der er en lille regel, jeg tager kun de hold med, hvor der er en team of season eller flere på. Og der kan man jo sige, at nu har team of season været ude i omkring en måned eller halvanden eller sådan noget. Så det vil også være overraskende, hvis der var folk, der stadig rendte rundt derude uden team of season spiller. Fordi hvis I altså bare har spillet en VL under team of season, så har I været sikret at få nogle team of season spillere. Så selvfølgelig er det en regel, men venner, lad os se, hvor meget hype der stadig er på de her videoer. Jeg aner det ikke, fordi det er noget tid siden, jeg uploadede dem. Så lad os se, om vi kan komme op på 500 likes. Det vil være sindssygt fedt. Og selvfølgelig, hvis I er nye, så må I også rigtig gerne subscribe til kanalen. Vi kæmper også stille og roligt op mod de 24.000 subs, som er målet, inden det nye FIFA-spil kommer ud. Så lad os kigge på, hvilke hold I har, jeg glæder mig. Og det her er det første hold, vi har. Det er fra Emil Brun, som skriver: hyggehold, har ikke rigtig nogen penge. PS, gode videoer, du laver. Keep up the good way. Tak for det, Emil. Vi grinder også lige for tiden. Men i hvert fald, det her hold, det er sådan, jeg ser lidt slattent allerede fra start af, men jeg ser også noget, der ser rigtig, rigtig godt ud. Vi har venstresiden her med Harvey Barnes, Jesse Lingard og Cancelo. Den ser rigtig god ud. Det er ikke, fordi jeg er kæmpe fan af Jesse Lingard, men jeg ved, der er mange, der godt kan lide ham i virkeligheden, så derfor er det sjovt at spille med ham FIFA. Luke Shaw, få ham opgraderet hurtigst muligt hans team of season, som er også et kæmpe metakort. Varane og Mendy herovre, der ved jeg ikke rigtigt, om vi stadig er. Og udover det, så har du William Carvalho, Coutinho, Casemiro og Vasquez. Vasquez kan jeg se, du bruger i en offensiv situation. Ham synes jeg, at du skal få ned på midtbanen, eventuelt i stedet for William Carvalho, og så få noget offensivt ind der. Fordi det, man ikke tror om Lucas Vasquez, det er faktisk, at han er en rigtig god midtbanespiller. Han er en rigtig god central midtbanespiller. Casemiro har jeg ikke selv prøvet, men har hørt, at han skulle være lidt sløj. Men det er i hvert fald sådan, det er et okay hold, vil jeg sige. På nuværende tidspunkt af spillet, så vil jeg dog kun give det 6 ud af 10. Så har vi det næste hold, som er fra Tobias Herup Lund. Jeg tror i hvert fald, det er sådan en udtalelse. Jeg er ikke helt sikker dog. Hej begge, jeg prøver at hygge mig med spillet, men stadig prøver på at blive bedre. Mit hold er som sagt hyggehold og prøver på at have det lidt sjovt. Jeg har ikke rigtig noget at opgradere for, da hele holdet er en tradable, men jeg plejer her, mens der er tot, at opgradere for, de spiller jeg for i rød. Jeg har både sendt outgame og ingame hold, fordi folk tror, jeg spiller femmandsforsvar. Men fortsat, det er god arbejde. Okay, så det vi har her, det er så ingame holdet, kan jeg se. Det er det, jeg har åbnet. Og her, der snakker vi altså, venner. Det er nogle gode spillere. Jeg ved godt, jeg tit siger i de her videoer, Varane, ham skal man ikke have. Men har man team of season Varane låst, så skal man bruge ham. Udover det, Cuadrado, virkelig god. Wamam, god. Gode prime moment icons. Jeg synes måske, der hvor jeg synes, den er lidt, det er Theo. For opgraderet ham til hans team of season, den er lige kommet ud. Müller. Jeg ved ikke lige med Müller, hvor god jeg synes, han er. Ham har jeg brugt i weekenden. I kan se min VL recaps, hvis I skulle have lyst. Men Müller er ikke lige min stil. Så ham vil jeg nok prøve at få skiftet ud, men jeg kan det godt se, at ham har du nok til at linke med Davis på en eller anden måde. Bænken, der har du altså Cancelo, Gonsalves, Gerrard og Jones ganske udmærket. Jeg vil faktisk sige det her, det er et rigtig godt balanceret hold, men jeg vil ikke rende rundt på nuværende tidspunkt med en midtbane, der hedder Müller i Schen. Det vil jeg simpelthen ikke. Zagadou har jeg ikke prøvet, så kan jeg ikke sige så meget om ham, men jeg ved, ud over midtbanen, så er det et rigtig, rigtig, rigtig godt hold. Jeg har dog ingen idé om, jo, det skulle være Goretzka. Hvis du kan få Goretzka i stedet for Müller, så har du altså et rigtig, rigtig, rigtig godt hold. Men jeg vil give det her 7 ud af 10. Det er lidt bedre end før, men det kan stadig blive rigtig meget bedre. Så har vi et hold her fra Victor Karø, som tydeligvis ved, at der skal nogle team of season spillere på bordet. Han skriver, spiller 4-3-1-2 indgame med Müller, Davis og Ndombele på midten. Theo og Fofana spiller CB for hyggens skyld og får en guld 2 eller 3 hver uge. Har 30k i banken eller untradeable, undtagen Mangyang og Son og Rozier er rød. Okay, det forstår jeg ikke så meget af, men lad os check out the facts. Det du siger, det er, at du har en midtbane med Müller, Davis og Ndombele. Den vil jeg sige, ligesom før, ligesom på holdet før, så den midtbane måske ikke lige sådan helt vildt stabil. Nu prøver jeg lige at få fjernet nogle af alle de videoer her, der kører, fordi det kan da være meget irriterende. Forsvaret. Okay, forsvaret. Theo og Fofana i midten. Stabil. Roussillon venstre, Rozier højre. Okay, forsvaret. Fofana kunne godt bruge en lille opgradering. Så har man midtbanen med igen Ndombele og Müller. Ikke lige min stil, dog Davis rigtig god på midtbanen. Cantona, Son, Mbappe, som de tre forreste. Ingen tvivl, det er topklasse. Men midtbanen skal der gøres noget ved. Den ene midterforsvar, Mangyang, er han den bedste franske målmand, man kan få, muligvis. Igen, jeg føler, fordi du har Timo Vieira Mbappe, som altså er et af de klart bedste kort i spillet, du har Davis, du har Theo Hernandez, Timo Vieira, så vil jeg give det lige en tak op i forhold til de to andre hold. Så 7 ud af 10, men der skal ske noget ind på midtbanen, og Fofana, han skal ud. Så har vi et hold her fra en mand, der hedder Mads Godsø, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, det er Mads Godsø. Og her har vi altså en slattenpære, og han ligger nede i midterforsvaret, og han hedder Lacroix. I må ikke lade jer snyde. I må ikke lade jer snyde af lakridsen, der ligger og har de der
absurd gode stats, som han har, fordi jeg har spillet med ham i weekenden, og han er altså ikke særlig god. Den anden, du har ved siden af, Baku, heller ikke lige min stil. Til gengæld Mukiele på højre døren, som du højst sandsynligt rykker ind i midterforsvaret. En af de bedste midterforsvarer, jeg har prøvet. Ham og Wan-Bissaka, de er altså ikke til at komme forbi. Alba, Carrasco, venstresiden, den er god. Benzema, Valverde, de kan bruges. Coman, vil jeg måske ikke have på et hold, men Kimmich og Reus er også ganske fine. Så det vil altså sige, du har tre spillere, der skal gøres noget ved. Det er Coman, det er Lacroix, og det er Baku. Og du ved, at du kan få noget, der er væsentligt bedre. Det tror jeg ikke, der er nogen tvivl om. Men hvad det skal være, jeg tror, det skal ud i en ny liga, for at det giver mening. Fordi at det lige er præcis af den der midterakse. Men i hvert fald, Baku kan bruges. Lacroix, jeg er ligeglad, hvad I synes om ham. Jeg kan ikke lide ham. Jeg skal aldrig bruge ham igen, så det vil jeg heller ikke råde jer til. Og Coman, er det fordi, han har 60 stjerner svag fod, mener jeg? Det er det, der koster ham lidt i offensiven. Men ellers, din offensiv med Reus, Benzema, Carrasco, Coman, den ser altså ganske udmærket ud i en midtbane med Kimmich, Valverde. Så på det her hold, der er nok forsvaret, jeg vil kigge mest på at opgradere. Og så tror jeg i sidste ende, at jeg også vil give det her 7 ud af 10. Så mangler altså stadig de der tip-top hold, hvor vi kommer op og har nogle rigtig høje ratings. Jeg havde måske lidt højere forventninger til, at jeg ville se sådan en sindssygt pro-hold lige nu, men lad os se på det. Så har vi dette hold fra Kollerup Christian. Jeg gætter på, han hedder Christian Kollerup, så der er lige brainy. Men jeg kan se noget her, som ikke er særlig godt, og han ligger nede i midterforsvaret igen. Det er sjovt nok, Lacroix. Jeg ved, der er nogen, der synes, han er okay at spille med. Han er bare ikke lige noget for mig, så jeg bliver nødt til at nævne det hver gang. Nu skal jeg nok stoppe med at nævne det. Lacroix, ud med dig. Larm, det larmkort der, det tror jeg, der er datoen sgu udløbet for ham. Det må jeg indrømme. Og det samme med de to på venstre siden. UCL, Neymar, UCL, Mbappe. De to på det her tidspunkt, der spillede, de er sikkert, jo, de er faktisk nok stabile nok, men jeg vil hellere have nogle sådan mindre kendte, men mere boostede Team of Season-spillere ind. Hvem det lige skulle være dog, det ved jeg ikke. Ellers, så har du altså den her tyske trekant med Müller, Kimmich og Costa. Du har Cancelo, Ruben Dias linket, du har Roussillon på venstre bak. Ganske fin fundament for et godt hold, men igen, så ved jeg ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvordan du spiller. Du spiller nok 4-3-1-2. Jeg har faktisk glemt at læse din besked op. Den kommer her. Jeg spiller 4-3-2 eller 4-3-1-2 indgame, men jeg vil mest gerne hygge. Men selv skal der nogle sejre til, for at det er sjovt at spille. Har lige nu kun 50k til upgrades, men hvad skal de fremtidige upgrades være? Så skriver han så nedenunder cirka det samme som ovenover, men har 200k til upgrades. Og ja, jeg vil nok skifte Larm ud som det første. Det er meget vigtigt at skifte Larm ud. Han ser ikke særlig god ud. Det kan også være, at han bare er der for kemien. Det ved jeg ikke, fordi du har trods alt en del bedre spillere på bænken, både en Renato Sanchez, selv Fellaini vil jeg hellere bruge. Så er der også Waman, Ronaldo. En god klub, vil jeg kalde det. En god klub, men jeg synes godt, der kan gøres noget ved startopstillingen. Neymar, Mbappe. Jeg ved ikke, om jeg vil tage dem ud. Det vil jeg måske. Jeg vil ikke bruge dem på nuværende tidspunkt af spillet. Og Larm, han skal væk. Lacroix, han er håbløs. Lav en Mbappe, hvis han... Det kan du nok ikke mere. Men ellers, hvis du kunne få en Mbappe ind på lav kemi her, så havde jeg altså hellere brugt ham, og han får jo selvfølgelig lav kemi, men burde stadig være bedre. Så ja, der mangler lidt over det hele, men ja, det er jo selvfølgelig et godt hold. Kommer du op mod det her i VL, så er det jo ikke fordi, du tænker, gavehold. Men det er i hvert fald et stabilt hold. Jeg tror, jeg bliver nødt til at give det 6 ud af 10. Så har vi Frederik Doser, som kommer ind med det hold her. Han skriver, hej begge, jeg spiller mest for sjov. Jeg har 35k til upgrades. Jeg startede for 2 måneder siden. Jeg spiller 4-4-2. Håber, du tager mig med i videoen. For tredje gang er jo lykkens gang. PS, du leverer klasse content hver eneste uge. Tak for det, Frederik. Og ja, venner, jeg ved, hvad I tænker lige nu. Hvorfor tager du det at holde med i videoen? Fordi der skal ikke være forskel for nogen. Han har de Team of Season-spillere, som jeg krævede for, at man skulle være med i videoen. Og Frederik, der er ingen tvivl om, respekt for, at du begynder at spille FIFA i slut marts. Men det her hold, det kan selvfølgelig godt blive bedre. Jeg vil sige, de steder, du skal kigge på allerførst, det skal nok være Immobile, ved at tænke. En bedre angriber i stedet for ham, bare bruge alle dine penge der. Måske også lige få en god midtbanespiller, fordi altså offensiven... Man kan godt spille med det her, hvor man har nogle stabile spillere, og så har man nogle stjerner. Det ser vi også i virkelighedens fodbold. Så jeg vil nok få en stjerneangriber i stedet for Immobile. Det ved jeg ikke lige, om du kan få for 35k, men ellers så er der reward til morgen. Husk at følge med her på kanalen, det bliver ordentligt lun. Men ellers så få Chiesa ud med en ordentlig midtbanespiller. Jeg bliver desværre nødt til også at være ærlig omkring det hold her, at på nuværende tidspunkt i spillet, så er det her i hvert fald ikke mere end en 3 ud af 10. Men igen, Frederik, respekt for at begynde at spille så sent. Så har vi simpelthen Wilhelm den Seje, og han skriver, spiller 3-4-1-2. Hvis folk ikke har set den opstilling, så gå lige ind og tjek den ud. Og fuld flyv fremad. Spiller kun for hyggens skyld. Okay. Så det vi har med at gøre, det er en... Jeg tror, han godt kan lide spansk fodbold, fordi hvis man har lavet 3 flashback SPC'er fra den spanske liga, så tror jeg godt, man kan lide det. Cruz, Coutinho, Piqué. Men det må så betyde, at du spiller Alaba, Boateng, Piqué i midterforsvaret. Så har du en midtbane med Davies, Kroos, Kimmich, Vázquez og så Coutinho, Reus, Lewandowski op foran.
ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til det. Det er jo et stabilt nok hold, og jeg rater din måde at spille på, tror jeg. Nu har jeg ikke set den, men sådan som du skriver, så rater han i hvert fald rimelig meget. Der kunne godt ske nogle gode ting på det hold her. Så en som Vasquez, ham vil jeg ikke. Jo, det vil jeg måske. Okay, det ved jeg faktisk ikke. Altså, med de rigtige indstillinger, så er en 3-4-1-2, det er jo et femmandsforsvar. Men du skriver, at du er fuld flyv, så derfor forventer jeg ikke, at det er sådan, du spiller. En opgradering, du kunne lave, jeg ved godt, det er irriterende, når han er låst, men Lewandowski til hans team of season. Jeg har lige spillet med hans team of season her i weekenden, jeg synes, den var rigtig, rigtig, rigtig god, så det kan du altså også gøre. Og ellers, Kimmich til Goretzka, den standard opdatering der, Boateng til en bedre midterforsvar, kan man også godt finde på nuværende tidspunkt. Men jeg synes, det er et sjovt hold, jeg synes, det er lidt anderledes hold, og det her, det får os 7-10. Så har vi det her hold fra Magnus Wissing, som ser sådan lidt anderledes ud, må jeg simpelthen indrømme. Men der er en ting, jeg rigtig godt kan lide, og det er venstrebakken. Det er Günther. Hvis I ikke har set min forsvarsvideo, min recap, så burde I gøre det, fordi Günther, han lå altså på en CDM for mig med de 5-star skills, så det rater jeg utrolig meget. Men han skriver, hej begge, jeg spiller 4-4-2 in-game, hvor jeg bytter Baku og Kleiber. Jeg spiller kun for hygge og ikke noget tryhard. Jeg har 200k til opgraderinger. Okay, det vil sige Kleiber i midterforsvaret sammen bruger ting. Der vil jeg starte ud med at sige, at det kan godt blive bedre. Generelt alle fire spillere i forsvaret, nu ved jeg godt, at jeg lige har sagt det der om Günther, men alle fire spillere i forsvaret kan altså godt opgraderes. Men meget stabil alligevel. Nettes, rigtig god. Jeg har set mange, der bruger ham. Rigtig, rigtig, rigtig god. Så har du lavet Bardalia. Den er også sådan lidt interessant, synes jeg, fordi jeg har ikke selv prøvet ham, men han ser faktisk rigtig god ud. Insigne, Cristiano, Chiellini. Det vil sige, at du har faktisk Chiellini som CB, eller som CM, og den går ikke. Du skal have Chiellini ud og noget bedre ind. Nu er der Serie A-tolls lige nu. I morgen der får du sikkert Serie A-rewards. Så der burde du kunne få noget andet ind, i stedet for Chiellini. Fordi den går altså ikke at have en mand som Chiellini på CDM med de stats der. Det er et rigtig gammelt kort, og han er ikke så god. Men udover det, så der kan opgraderes noget på hele holdet. Men jeg synes egentlig, det er sådan en okay trup. Det må jeg indrømme. Jeg synes, det er et ganske fint lille hold, hvis du lige får Chiellini ud. Så derfor vil jeg også give det 7-10, fordi jeg synes, det er sjovt, og det er lidt anderledes. Nå venner, sidste hold for nu, og det bliver fra Markus Arvild, og jeg synes, det er noget af et hold, vi slutter af med. Han skriver, hej begge, jeg er en hyggespiller, som godt kunne bruge nogle erstatninger til hold. Jeg har omkring 200k, jeg spiller 4-3-2, in-game, Sancho på toppen, jeg skifter Luis ud og sætter Salah ind på kanten. Okay, det er jeg selvfølgelig ked af at høre. En af mine childhood heroes, Luis Figo, han bliver simpelthen skiftet ud fra start af. Det er jeg virkelig ked af. Den her video, der er hernede i hjørnet, hvorfor kan jeg ikke stoppe den? Det er sådan, det er meget irriterende. Men i hvert fald, Sancho, jeg ved ikke, om I så min video fra i går, men Sancho, han lavede altså 85 målinvolveringer for mig i 30 kampe i den her weekend. Han er fuldstændig sindssyg, og det der gavelink med ham og Bellingham ser sindssygt fedt ud. Dani Olmo har også 5-star skills, ser vanvittigt ud. Sabitzer, Coman, Lacroix og Ake er måske de fire spillere, hvor jeg tænker, at der kunne godt komme en opgradering. Jeg ved ikke, hvem det skulle være i stedet for Ake, og jeg ved faktisk helt ærligt heller ikke, hvor god han er, fordi jeg har ikke prøvet ham. Men Sabitzer har faktisk også et godt kort jo. Har spillet med fuld Bundesliga-hold i weekenden, men har ikke brugt Sabitzer, fordi der ikke lige var plads til ham. Jeg ved, Müller vil jeg ikke skifte ind i stedet for Sabitzer, men hvis du har råd til Goretzka, det har du selvfølgelig ikke lige nu. Og så Coman, hvor jeg i stedet for Coman, så vil jeg hellere lave Douglas Costa og spille ham på lav kemi, fordi du er en hyggespiller. Og på grund af de 5-star skills. Men du siger altså Luis Figo ud, og så Salah ind. Det kan altså også et eller andet. Det her, det må siges, på grund af Sancho er på, det rater jeg rigtig højt. Så synes jeg, det er det bedste hold, vi har set i dag. Og derfor slutter vi også af på en pæn 8-10. Og jeg venner, det var altså alt for den her video. Det var godt at være tilbage. Dejligt at lave sådan en video her igen. Og igen, hvis I også viser, at I gerne vil se mere af det, så leverer jeg selvfølgelig også mere. 500 likes. Det er alt, hvad jeg beder om. Og så ja, må vi se, hvor meget det kommer op på. Men hvis I undrer jer over, hvordan I kan være med i den her video, ligesom de 9 personer, der lige var, så er det altså bare at gå ind på min Instagram, følge mig og skrive en DM, hvor I sender footbind-link til mig og skriver, hvor mange k I har at opgradere for, og om I spiller for hygge eller for sjov. Og det er egentlig alt for mig i dag, venner. Husk at like videoen, hvis I kunne lide den. Husk at subscribe til kanalen, hvis I er ny, og ellers så ses vi altså bare i næste video.